Kom nu, Harry. Jeg siger lige farvel til Hagrid. Så kan man alligevel ikke få nok af Hagrid i badedragt, hva'? Nå, er der en lille bog, så du kan se på nogle af de nøgenbilleder, vi tog sammen. Ja, du kan altid. Tak, Hagrid. Jeg vil tænke på dig hver gang jeg onanerer. Du sådan en god knægt. Ikke her, for kiggeskuld. Ikke her. Hey, gå med det. Måske du kan komme tilbage næste år, og så kunne det være, at jeg kunne vise dig lidt magi, hvis du forstår, hvad jeg mener. Jeg forstår, hvad du mener. Men hvis du ikke er næste år, så ved du godt, hvad der sker. Ikke også? Det ved jeg godt. Vi ses nu, skal der.